Udmærket. Er det efter efterårsferien måske, eller hvad? Jeg har ikke hørt, hvordan mødet gik. In deep. Oh yeah. Det er fint. Og så lige på min hurtigt dyb indånding. Ned og bum. Stærk lige. Og Joachim. Jeg synes, jeg ser hygge. Har I set OL? Det er sådan noget med, hvor der er skumsprøjt. Det er meget godt. Sygt godt gå. Selvfølgelig. Det er godt at se. Igennem. Løb I ikke forkert? Ja, vi troede jo, at Lasse han ville flyde til Ven, men... Louis. Stjerneløbet er i gang. Følg nu den der ministræd med 6. Det er fandme godt kæmpet. Det er super. Løbet. Det er godt. Og gået. Hvordan der du? Sådan. Toilettet, mand. Jeg skal pisse. Og vi skal bukke os her. Ser hun også i går. Hvad har I tænkt på, hvad I vil gøre nu, når I får 2 brækker og rykker rundt med? Skal vi bytte? Kæft, hvor er du en smed, mand. Du så. det...